Hej, jeg læser fra det gamle testamente 1931. Salmernes bog kapitel 57. Vær mig nådig, Gud, vær mig nådig. Til hos dig har min sjæl søgt ly. I dine vingers skygge søger jeg ly. Til ulykken er drevet over. Gud, den højeste, påkalder jeg. Den Gud, som gør vel imod mig. Han sender mig hjælp fra himlen, frelse min sjæl fra dem, som vil mig til livs. Gud sender sin nåde og trofasthed. Jeg må ligge midt i blandt løver, bo mellem folk, der spyr ild. Hvis tænder er spyd og pile, hvis tunge er væs som et svær. Løft mig, og Gud, over himlen, din herlighed vil over al jorden. Et net har de udspændt for mine skridt. Deres egen fod skal hildes der i. En grav har de gravet foran mig. Selv skal de falde der i, Sela. Mit hjerte er trøstigt, Gud. Mit hjerte er trøstigt. Jeg vil synge og lovprise dig. Vågn op, min ære, harpe og sitter. Vågn op, jeg vil vække morgenrøden. Jeg vil takke dig, Herre, blandt folkeslag, prise dig blandt folkefærd. Til din miskundhed når til himlen, din sandhed til skyerne. Løft dig, O Gud, over himlen, din herlighed vær over al jorden. Det er rigtig vildt.